det der hold med Peter Duvet, de har nogle spørgsmål af Erik Clausen. Sådan, du er en søtte. Teamlederen op til en briefing. Ja, ja. I er jo svære at få ud af røret. Teamlederen op til en briefing. Vi er samlet her i dag, fordi vi skal lave det, der hedder Urban Team. Og Urban Team går ud på, at vi skal have alle medarbejdere til at få et ejerskab til den nye bygning, vi skal ind i. Og det er derfor så er dagen centreret omkring det område, hvor de nye bygninger skal placeres. Nu får I lige sådan hovedreglerne for løbet her. Det vi laver i dag, det er et stjerneløb. Og når man laver et stjerneløb, så vil det sige, at der er en førerbunker. Førerbunkeren er her. Og det vil sige, at hver gang I har været ude at løse en post, så skal I komme tilbage hertil. Vi skal jo flytte nye bygninger, og samtidig så har vi også arbejdet en del med det, der hedder Vision 2015. Og de to ting skulle gerne smelte sammen i en højere enhed. Og så vil jeg egentlig bare sige, ikke gå ud og formere jer, men gå ud og få en fantastisk dag derude. Når vi så arbejder med team, så er det fordi vi de sidste 4-5 år har haft stadig stigende fokus på team. Det er rigtig, rigtig vigtigt for os, at folk de føler, at de har et tilhørsforhold. Det er en rigtig stor skole, og vi tror faktisk på, at vi kan ved at arbejde teambaseret, både kan fastholde lærere og kursister. Fordi hvis vi har et lærerteam, som er glad for at være på stedet, så smitter det af, og så går de ind og laver god relationspædagogik, som også vil have en god effekt på kursisterne, så vi simpelthen øger fastholdelsen. Det bliver en fantastisk dag, og det jeg håber på, det er, at jeg kan komme op og klatre. Det er det største mål. Og så har jeg tænkt mig, at jeg skal ud og lave lidt kickbike måske. Men i virkeligheden, så skal jeg mest rundt og tage nogle billeder, men det kan vel give nogle oplevelser undervejs også. Du ved det. Det er ikke bare fælde træet. Når man først var kommet op, så var det ikke så slemt. Men når jeg kom derop, det var straks værd. Det var hårdt. Go! Hvordan gik teamarbejdet? Jamen, det gik rigtig godt. Jeg synes, de trak det, de skulle trække, altså, når det var sådan, de fik besked på det. Men så det gik jo, som det skulle. 3, nu! Ja, det var godt. Godt ryk. Skal vi holde igen, eller hvad siger du? Det er jo det ikke, når det er sådan, man arbejder her på VOC, så er ens kollega jo spredt ud over det meste af Odense. Der er det jo meget ret, når det er sådan, at vi laver de her team days, at man kan ligesom se nogle af dem, som man egentlig er kollega sammen med. Så på den måde, så er det jo meget ret. Sådan! Super! Rigtig godt! Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. Jeg synes, at VOC de gør rigtig, rigtig stort arbejde, og at de vil bruge så meget tid og kræfter på sådan noget. Det gør meget for os. 1, 2, 1, 2, hej og venstre, sutsko! Jeg får et andet forhold til mine kollegaer, vil jeg sige. Man lærer dem at kende på en anden måde, ser dem fra en anden side af. Og det synes jeg bare er super fedt, om man kan rende rundt og have det sjovt sådan en dag sammen. Mange gange så sidder vi jo og har travlt i hverdagen, og måske ikke når at snakke så meget med sine kollegaer. Men i og med, at man får det her teamwork her, så får du også en anden relation til dem, og måske lige stopper op og lige siger hej til dem. Det vil man måske normalt ikke gøre. Eller jeg vil nok ikke. Hvem kan Team 20 kan? Oh! Hej! Var det Hette igen? Op igen, Hette! Du kan godt! Tro på det! Man får masser af frisk luft og en rigtig god kulør, og så får man nogle rigtig gode fælles oplevelser sammen med ens kollegaer. Så det er altid. Så kommer Helle. Kom så, Helle! Det går galt, det her. Det er mest elegante.
Det er med til at skabe sådan en fælles ramme omkring de ting, vi går og foretager os i de forskellige team. Og det betyder, at man hele tiden har nogle fælles referencepunkter. Kan du huske da? Og så kommer historien, så kan sidde vi alle sammen med små fliser. Så det giver et rigtig godt socialt miljø, og det giver også nogle altså har hvad hedder det, linjer over til det faglige. Det gør, at man kommer til at kende hinanden på nogle andre måder.